Tea, så nu synes jeg lige, vi skal få lavet den her video om, hvordan det hele det bæres ad. Engelsk te er faktisk meget nem at lave. Man skal selvfølgelig bruge noget varmt vand, så man putter en af de her tebrød i. Nu er det så godt nok Pickwick, vi bruger i dag, men jeg vil stærkt anbefale, at I køber det, der hedder PG. PG er det bedste engelske te, man kan købe, og man kan få dem i Superbrugsen, hvor der er sådan en engelsk og amerikansk flag, du ved, alt det mad, som de har. Vi starter selvfølgelig med at fylde noget vand i her, og nu ved jeg godt, der står max ved cirka en liter, men det vil jeg skulle skide en høstblomst på. Vi laver sgu en hel kande, så hvis I er en 3-4 personer, så bare fyld den op til 2 liter eller hvad fanden, det skulle være mere end rigeligt i hvert fald. Så sætter I en bare kanden på her, lader det bobler og varme op indtil det siger klik, og så er det klar. Så er den klar. Det bliver godt nok nogle vanskelige trin, vi skal igennem nu. Det næste trin, det er faktisk bare at tage det her vand i den her kande her, som jeg er sikker på, at vi alle sammen har gjort før. Der er med at spille ud over det hele, fordi jeg har mange gange haft venner på besøg, hvor vi ender i en oversvømmelse af varmt vand, fordi jeg ikke kan ramme rigtigt på grund af mine spastiske hænder. Når I så har fuldt alt det varme vand i, så skal vi bare have det her tebrev i. Jeg plejer som regel lige at dyppe det et par gange ned i kanden, bare lige for at få alle tebladene ud i det varme vand. Det ser måske lidt mærkeligt ud det her, men det er altså det, der giver smagen i teen, at alle de her blade, de kommer ud i vandet. Så bare rigtig teabag jeres kande, så godt I kan. Når I så har fået dyppet og teabagget jeres te nok her, så skulle det gerne ende med at blive rimelig brunt, og det lyder måske også lidt mærkeligt, men det er altså det, det skal ligne. Så skruer I bare det her låg på her. En anden ting, jeg også plejer at gøre, det er lige at holde den her ned og så lige ryste alt dampen ud af kanden. Jeg ved godt, det også lyder lidt forkert, men det gør vi altså i England. Den siger sådan en mærkelig lyd, så man kan rigtig høre efter, om den gør det. Så skal den egentlig bare stå her og trække i cirka 15-20 minutter, og så skulle den egentlig gerne være klar til at drikke. Når teen så har trukket, så kan vi få sammensat hele det her puslespil. Det jeg plejer at gøre, det er, at jeg sætter 3 teskefulde sukker i. Det behøver altså ikke at være de her små nogen her. Det må godt være sådan nogle ordentlige nogen her, I tager 3 stykker af. Og så er det selvfølgelig en R&C kop, I skal bruge. Man kan købe de her godt og inde på vores Spreadshirt side. Jeg skal nok sætte et link i beskrivelsen, der vil stå priser og alt muligt andollige og ting. Det er også det, at man kan få vores t-shirts, hvis det falder jeres interesse. Når I så har puttet det her sukker i, så skal vi have puttet teen i. Ej, det var da godt nok sjovt. Det er så her, hvor man skal lidt udregne, hvor meget man skal putte i. Jeg plejer at sige 75%, det vil være helt fint, fordi der skal også være plads til mælken i teen. Ja, vi bruger mælk i vores te i England. Hvis I kan se her, så er det cirka det, man skal bruge. Så mangler vi egentlig bare at putte mælken i. Så rører vi bare sådan rigtig godt rundt her i koppen, så er det sukkeren fed rundt i teen, så den giver en rigtig, rigtig god smag. Og det, mine damer og herrer, er, hvordan man laver en engelsk kop te. Nu må jeg nok hellere lige få testet det her, om det egentlig smager godt nok. Det smager fandme guddommeligt. Jeg håber, I fik lært lidt om, hvordan man kunne spice jeres te lidt op, i stedet for bare at bruge det der varme vand der, og så tebrev i. Det skulle lidt kedeligt. Det er bedre at bare putte sukker og mælk i, fordi så smager det rigtig godt, så kommer der en rigtig god smag i. Det smager rigtig godt, og det giver en rigtig god smag. Hold kæft, hvor jeg er god til at snakke. Prøv endelig at lave jeres egen te. I må gerne tage et billede af det, putte det på Instagram og tag RNC Tea. RNC Tea på mig. Jens får ingen te til dig, fordi hvad du laver? Sidder og drikker tis. Netop. Ha' en fortsat god dag alle sammen. Jeg vil ind og spille noget Wii. Hej!